Action. Og goddag og velkommen. Velkommen til Monko TV. Det er søndag klokken 13:30. Jeg ser pludselig den lille lampe her. Den her tændte jeg i går. Den har stået tændt hele natten siden i går. Det er altså ikke særlig godt. Men nu er den slukket. Men velkommen til. Lad os tænde her. Jeg har et ekstra sæt batteri til den her, men der er altså for lidt lys herinde om natten her. Men velkommen til god søndag, klokken 13:30. Jeg har lige været på min netbank, og jeg skulle lige se, om jeg kunne se de beløb, jeg skal betale for februar måned. Og så kunne jeg jo lige se, om min YouTube-penge er kommet. Min YouTube-penge er overført, men de er ikke kommet nu på min bankkonto. Men jeg kunne så se, hvad jeg skal betale for februar. Det er jo en kæmpe bunke regninger, det er jo. Ja, det er maks muligt. Jeg har både elregning over 800 og restskat 1700, og så har jeg også kontingent til mit socialdemokratiet, jeg er medlem af, altså boligopskrivning. Så der er bare alt muligt mærkeligt. Så er der jo 6.500 kroner. Resten til min online-lån, så jeg fik lige renskrevet det. Jeg har gemt 2.000 fra min kassekredit i januar måned her. Nej, jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske det. Nej, det er min YouTube-penge fra jul, gemte jeg. Jeg min YouTube-penge den 23. december. Den gemte jeg i... Det gemte jeg til at betale de der restskat 1.700 kroner. Ja, det var det, jeg gjorde. Men jeg har vist også allerede, og jeg har taget penge fra min kassekredit i januar her. Det blev jeg vist nødt til, at have en masse regn, jeg kan ikke huske det. Og jeg har lige renskrevet mit budget fra februar, jeg kan lige betale, hvad jeg skal, og så har jeg lidt under 2.000 kroner tilbage. Men det er desværre ikke kun penge til mad, jeg skal også bruge. Udover det, så skal jeg bruge nogle 100 kroner til mad til noget andet noget. Så det er faktisk det er ikke 2.000 til mig. Men jeg kan lige klare den, hvis jeg har de der lidt over 1.000 kroner til mad. Så, men jeg er jo godt træt af det her, da jeg er mega træt af det. Og går og afleverer mine penge hver måned. Det gør jeg, og jeg sidder jo tilbage her bare alene og sidder klor i min lejlighed. Og kan ikke gøre noget, jeg kan hverken frem eller tilbage eller noget som helst. Nej, jeg kan hverken dø eller leve af de penge, jeg har tilbage. Det er det, man vil sige, at man kan hverken dø eller leve af de penge, man har. Jeg kan kun lige holde den kørende med lidt billig mad og saftevand og sådan noget. Men det er også fint nok for nu. Men det vigtigste er, at jeg får betalt det, jeg skal. Jeg fik så rettet. Jeg har lavet sådan en årsoversigt fra januar til december. Hver måned så skriver jeg simpelthen alle de regninger op, som jeg har ud over min bredbånd og elregninger og sådan noget. Og der er det med boligopskrivninger, kontingenter og sådan nogle ting. Så jeg ved, hvornår de falder. Der var også noget i januar, noget boligopskrivning der. Og forsikring havde jeg i januar også. Men her til marts, så har jeg ikke bredbånd. Jeg har ikke elregning her til marts. Jeg har 4 gange om året, jeg har ikke har elregning og bredbånd. Det er så de måneder, jeg har en lille smule ekstra. Så for marts så skulle jeg gerne kunne betale, hvad jeg skal også. Men jeg vil prøve at gøre det her i februar. Det er ikke sikkert, jeg kan gøre det, fordi min økonomi er simpelthen så presset, at jeg skal have mad og lidt penge til saftevand og sådan nogle ting. Så men min plan var at lade være med at bruge nogle penge på min kassekredit her for februar. Ja, som sagt, det gør ikke noget. Jeg går ned og bruger 300-400 kroner i lille til at købe en pose mad eller to med mit Mastercard. Til min kassekredit, men det der med at overføre alle, jeg har jo 2 gange 1.000 kroner på min kassekredit hver måned, når jeg betaler afdrag. Og jeg hver måned overfører dem, for det første så koster det 100 kroner i gebyr hver konto. Så det koster mig 200 kroner i gebyr at overføre 2 gange 1.000 kroner, plus er det 600 kroner i renter. Så det koster mig altså 800 kroner hver måned, 600 renter og 800 kroner i gebyr. For at overføre de 2 gange 1.000 kroner, så det må jeg altså få stoppet med.
Og mine YouTube-penge falder, det gør det. Mine YouTube-penge vil nok falde stille og roligt. De falder jo i takt med, at min antal visninger falder. Så jeg tror ikke, man får mange visninger på det her. Og sidde og lave video i et telt, og i et mørkt telt, og så lave nogle mærkelige gaming-videoer, hvor der er ikke noget, der virker i spil, og lave framerate, og computeren crasher, og mikrofonen virker ikke, og man kan dog nok bevæge sig rundt i spillet, fordi ens gamer-computer er så dårlig. Det får man nok ikke rigtig mange visninger på. Men jeg har ikke tænkt mig at sidde her i mit telt de næste 2 år og lave video. Jeg gør det kun nu, fordi der er iskoldt udenfor. Jeg har ikke stor lyst til at gå ud, fordi der er mega koldt, dårligt og mørkt og coronavirus, muteret virus og alt muligt. Jeg har mad i min fryser til mange uger nu. Jeg behøver sikkert at gå ud. Men jeg skal jo handle og sådan nogle ting. Jeg skal jo have fat i noget mere saftevand snart og sådan nogle ting. Men jeg venter lige til, at få betalt mine regninger nu, her til februar. Så må lige se mig. Min YouTube-penge skulle så gerne komme i morgen. Men de er brugt, og de er til min restskat og regninger, hvor den der. Men der er stadig et par 100 kroner tilbage til mig. Og så på fredag skulle min pension komme. Og så tror jeg så, det er mandag. Mandag den 1. februar bliver min regning og alt det der trukket, så det skal jeg altså vente på nu. Jeg må ikke gøre noget som helst, fordi der er ikke penge til fejltagelser lige nu. Der er ikke penge til, at jeg begår fejltagelser, fordi min økonomi er så stram. Det er derfor, jeg også stopper med at drikke mig fuld. Jeg drikker skam alkohol, det gør jeg, men lige nu må det være lidt på hylden. Indtil jeg kommer ud af den gældsfælde her, inden jeg ved, at jeg kan komme ud af det. Det er altså 5 år nu her. Til næste måned kan jeg lave en video, der hedder 5 år gældsfælde. Det er 5 år nu. Jeg er ikke ude af min gældsfælde nu. Jeg kan komme. Der er ikke nogen, der siger, at jeg kommer ud af min gældsfælde. Det gør jeg kun, hvis jeg fortsætter som nu. Hvis jeg fortsætter 2,5 år nu. Men i hvert fald, hvis jeg kan få banket mit afdrag til min kassekredit ned. Hvis jeg kan få banket det godt ned. Fra det 2.800 kroner om måneden, kan jeg få den stykke ned under 2.000 kroner, jamen så har jeg måske 1.000 kroner mere om måneden, og det er jo rigtig mange penge. Det er jo lige så mange penge, jeg bruger til mad. Til billig mad for Lidl. Så det er det, jeg skal fra nu her fra februar og månederne frem, og til sommer og til efterår og sådan nogle ting. Så skal jeg have stoppet med at bruge penge på min kassekredit. I hvert fald alle sammen. Det gør ikke noget, jeg bruger en 300-400-500 kroner hver måned for min kassekredit, men det med at bruge hele mit afdrag. For eksempel, hvis jeg betaler 2.000 kroner ind, så skal jeg jo ikke, og jeg så måske har 1.500 kroner til rådighed, jamen så kunne jeg jo bruge 20% af beløbet eller sådan noget. Nej, hvis jeg bruger 20-30% af det beløb, som jeg har til rådighed, når jeg har betalt mit afdrag minus renter og sådan nogle ting, så er det jo fint nok. Men lige nu skal jeg ikke, fordi næste måned kan jeg så have 60-70 kroner fast i hver måned. Det er jo ikke bare 1 måned, jeg har. Hvis jeg ikke bruger penge for min kassekredit her i februar, så er det ikke bare 1 måned, jeg har 70 kroner fast måske. Altså, det er jo alle månederne frem. Men til marts skulle jeg gerne kunne betale det helt op, for til marts har jeg ikke bredbånd og elregning. Det var da meget mærkeligt, fordi det havde jeg i januar og i februar nu. Så er der i hvert fald noget galt. Men jeg er ved at lave sådan en årsoversigt med alle de måneder der. Jeg skriver simpelthen ned hver måned alle mulige mærkelige små regninger, der kommer fra højre og venstre ind der. Mit sejlklub og abonnementer og kontingenter og sådan nogle ting. Det er de regninger, der kommer ind fra højre hele tiden, og så ødelægger det hele, fordi jeg har ikke overblik over, hvilken måneder de der alle mulige regninger. Det er jo mange tusind kroner ekstra, jeg har udover min bredbånd og elregning. Har jeg jo et par tusind kroner over til boligafskrivninger og nej, udover min elregning, bredbånd og forsikring, så har jeg et par tusind kroner også til boligafskrivninger, måske lidt over 2.000 om året, og så har jeg så også sejlklub, som også er 2.000 og kontingent og sådan nogle ting. Så der er altså 5.000 kroner udover de beløb, jeg plejer at bruge. Det med bliver jeg altså nødt til at oversigte over nu til at
for oplevelse. Jeg ved, hvornår de kommer, så jeg kan forberede mig på det, så jeg har en chance for at lige måske overføre 1000 kroner for min kassekredit. Så det er gået i gang med nu. Yes. Men det er bare sådan en lille video her. Jeg har lige kørt noget lige for speed game med min computer crasher. Min gamercomputer, fordi grafikkortet bliver for varmt, så nu står den lige køler ned nu. Så vil jeg uploade den her, Jeg laver en video i aften her, der hedder tak for det nu her. Jeg har også med distapøls og løg og kartofler, brun sovs, så det kan jeg lave en video om. Yes, nu vil jeg stoppe videoen nu i 10 minutter, yes, godt.